Hey, Széchenyi Baths.The, full house here. Søndag aften. Og det der vand, det kommer ned fra undergrunden, og det 38 grader, så det meget fint. Jeg må højt være i det i 20 minutter på grund af mineralindholdet. Når så har været der i 20 minutter, så kan man jo svømme her en halv time eller lignende. Der er en fin lang svømmebane. Der var lige en ting, jeg blev klar over i dag, at man skal nok have en badehætte på, fordi luften er temmelig kold. Once again, we are going to process.